Så for den så gik weekenden. Så bliver det søndag. I morgen starter mandag. Så en ny uge. Så vi tager og samler det hele sammen i en stor pærevælling. Og så laver vi sådan en lasagne. Lasagne med kylling og med svinekød. En stor gryderet. What not to like. God fornøjelse. Hej så. I dag skal vi lave lasagne med kylling og svinefars. Så med rødfrugt også. Og det er en helt klassisk lasagne. Så det jeg starter med, det er at ordne mine grøntsager. På dem jeg har gjort klar. Til vi skal også komfort. Så jeg starter med at skrælle mine snakker. Og mine gulerødder. Det skal så rives efter. Min lasagne laver jeg med timian også. Og rødfrugt og grund til at bruge rødfrugt også, det er for at spare lidt på kødet. Jeg skal rundt toppe mine rødfrugter. Så er det rivejern, du kan rive. Så tager jeg mine rødløg, og skal det i mindre stykker. Det er cirka samme størrelse som min røde gulerødder og rødfrugter. Jeg snakker jeg brugt. Det laver den lige.
Så tager jeg mit hvidløg. Så når opskriften, der bruger jeg cirka 2 fede. Det skal være overfyldende. Det er kun lige for at få umamien op i lasagnen. Jeg fjerner skallen. Så tager jeg river. Fint. Sørg for at få mest muligt med. Hvidløg. Så tager jeg min timian og lige fint hakker det. Så det sidste, inden vi går til komfur, så tager vi lige og hakker kyllingen og mindre stykker. Så jeg tager det skært op og min kniv. Så tager min elfjer. Lige skærer dem op. Og så er vi klar til at gå til komfuret. Så er vi kommet til komfuret, hvor vi skal til at lave selve bechamelen. Og vores oksefars, eller vores svinefars. Jeg starter med at tænde på patterne. Jeg kommer med mit mælk op i en engryde. Tilsætter lidt vand. Prøv at se, hvor jeg er nok. Så tænder jeg for den anden pande. Den får så stor gryde, der kommer lidt olie i. Det er for at få ristet mit kød og mine grøntsager. Så handler det bare om at få lavet en bechamel. Jeg starter med at komme lidt saltpeber i. Jeg spærer lige praktisk op at koge, og så lige jævne lidt af. Der kommer en lille smule ost i også. Resten af osten gemmer jeg til topping på lasagnen. Jeg ser min gryde klar. Nu kommer mit svinefars i.
Så er man lidt rødbotter. Med kylling. Med løg. Og med hvidløg. Så skal det bare stille og roligt lige begynde for det af. Jeg skruer lidt ned for den, så vi får lov til at det ikke bliver brændt fra starten af. Jeg giver en lille smule mere olie for at være sikker på, at det ikke brænder helt af. Grunden til, at jeg bruger den af, det er simpelthen for at få den der karamelliserede smag. Mens det står på 100, så tænder jeg på min ovn. Jeg tænder på 125 grader. Det er varmt nu. Når min fisk hælder på koge, så tager jeg jævner den af med maizena. Det gør jeg ved at opløse min maizena med lidt vand. Det gør ikke noget, den bliver lidt ekstra tyk i forhold til, når vi skal have den pakket i ovnen. Så det må gerne kunne hænge væk, så man siger, at den bliver ved med at hænge fast på skeen. Godt. Så er den klar til anretning. Eller til det samlede hedder det. Jeg tager varmen. Venter på, at jeg skal til at lægge mine lasagne sammen. Jeg kommer mit første timel ind. Det er nu ved at være godt af, at jeg tilsætter lidt vand og min hakket tomat. Min gryder skal bare lige dækkes med væske. Jeg tilsætter mine bouillonterninger. Lidt paprika. Min tomatpuré. Lidt vand. Få det op koge.
krydret med lidt salt og peber. Og lige op og koge igennem, så I ser på, at alt kødet er kogt. Slå for varmen, og så er vi så klar til at samle vores lasagne. Vi skal nu til at samle vores lasagne, og jeg starter med at komme lidt kødsovs ned i bunden. Jeg sørger for, at der er godt lag nede i bunden, så at pladen har noget at suge opad. Så lægger jeg en plade og knækker den plade i mindre stykker. Så det kommer godt over det hele. Så tager jeg et nyt lag. Sørger for, at den dækker hele pladen. Jeg vil gerne op på en 2-3 lag. Jeg kan godt lide, at der kommer lidt bechamel ned i bunden, mellem lagene. Mest for, at det giver lidt en cremesmag. Hver person har sin måde at gøre det på. Jeg bare godt lide, at der kommer lidt i. Nogle folk kommer bare på toppen. Jeg vil bare gerne have det mindst i minimum i den lag, som vi gør her. Så tager jeg en ny lasagneplade, brækker endnu mindre stykker. Får det vand ud over der, hvor det ikke er noget. Kommer der mere kødsovs på. Det her det er så mit sidste lag, jeg kommer på. Så jeg sørger for, at det dækker godt. Så tager jeg et lag bechamel. Sørger for, at der hvor der ikke er noget sovs på, så kommer jeg bechamel på. Sørger for at få det så godt som muligt. Og tager jeg mit mozzarella og drysser ud over. Sætter det ind i ovnen. Det er 185 grader. Og lader det gratinere. Så er det bare at vente. Godt, nu har min lasagne fået cirka 35 minutter i ovnen. Og jeg tager den ud af ovnen. Det koger dejligt. Så der, så er vi klar til anretning. Anretningen er min lasagne. Det tager faktisk bare en ske, grav ned, lyser op, og så er det bare give den gas med hver hår. Værsgo, god appetit. Svagning af min lasagne. Der er på kylling og svinekød. Den er i hvert fald varm. Hold op. Ja. Dejlig lasagne. Simpel, nemt, hurtigt, enkelt at lave. Fra bunden af. Ikke noget pulverpys. Værsgo. Det er søndag, og jeg har kølt min lasagne ned og regnet med at bruge den mandag. Så jeg har simpelthen lavet så meget, så jeg har ikke en rest i overskud. Det er altid mulighed så for at starte ugen nemt ud, hvis man ikke lige har fået tid til at planlægge
ny ret. Og igen, så snart at retten kan køles ned og varmes op dagen efter, eller på dag efter, så skal den minimum have 65 grader i kernetemperatur, og derefter skal den kasseres. Så nem mandag ret til næste uge. Hey, god fornøjelse.